Velkommen til Reberbanen. Jeg hedder Sara Sjøgren og arbejder på Hardanger Fartøjværnscenter som rebslogger og rigger. I dag skal vi snakke lidt om det, som vi gør på Reberbanen, og det vi ser efter i kvalitet, og de udfordringerne, vi har på Reberbanen og med det at producere tov til maritim brug. Så jeg vil starte med at gå ind i, eller jeg vil holde hovedsageligt fokus på hamp, i og med det er det materiale, vi arbejder langt mest med, og hvad det er, som er udfordringerne i det. Hamp er en plante, det er en sivplante. Det er en cannabisplante, som bliver brugt og har været det bedste materiale igennem tiderne til maritim brug. Det er en vældig stærk fiber, og den er ganske smidig, og frem for alt så tager den imod tjære. Selve planten bliver flere meter høj, så vi taler en 3-4 meter. Og fibrene ligger på udkanten af stilken. Så hvis vi har en plante her, som nu er tørret, så fibrene er det, der ligger her. Det er her, vi får fibrene fra. Fibrene er utrolig fine, vældig mygge, men skal igennem en bearbejdningsproces for at komme dit. Så det er røgting, det ligger i vand, så det halvråtner, løsner sig for den der hårde inderkerne, som vi havde på stilken her. Derefter er det at få fibrene skilt fra hverandre, og til sidst at spinde de. Selve den startproduktionen, den sker vældig mange pladser i Europa. Fibrene bliver brugt i utrolig mange ulike sammenhæng, men alle fibrene bliver kortet ned til en ganske kort længde, så vi taler herned omkring, for at maskinerne skal kunne klare at spinde det. I rebslagning vil vi gerne have vældig lange fibre, og det giver en udfordring i den senere proces i spændingen, fordi maskinerne skal kunne klare fibre, der ligger op omkring den her længde eller længere. Og de maskiner findes stort set ikke længere. Vi må søge ganske vidt omkring. Vi har fået materiale fra Kina, vi har fået materiale fra Ungarn, og vi har fået materiale fra Egypt. Og det er selve fibren, kan komme fra helt andre lande, men det er den viderebearbejdningen til garn, som vi har problemet med, og derfor må vi søge ganske vidt og bredt. Her har vi selve hampefibrene. I produktionen af garnerne bliver de produceret ind i lange slivers. Det her det er bare en kort bit af den, men de her forsvinder i lange længder, og fibrene ligger bare parallelt med hverandre. De bliver spundet til garn, og i den selve spindeprocessen trænger vi også en maskine, der klarer at spinde de her utrolig stærke fibre, fine fibre, til de tykke garn, som vi trænger i rebslagning. Vi har haft problemer med, at maskinerne er blevet revet fra hverandre i produktionen. Så selv de maskiner, der bliver brugt nu, som vi får specialproduceret, altså materialet, vi får specialproduceret, har problemer. Så vi arbejder fortsat med at få det perfekte materiale. Så vi kan se her, at fibrene er ganske fine. Det her det er et materiale, vi har fået fra Kina. Til Bogge i 2012 fik vi det hjem. Det holdt i nogle få år, og så har vi brugt alt det op og arbejder nu igen med at få fra Kina. Kvaliteten på fibre betyder utrolig meget. Så det her det er et billede af forskellige vareprøver, vi har fået. Den her, det er de fibre, som jeg net holdt op før. Det er fra de garn. De her, de er jo kæmpe lange. De går derfra og er endda et lille buk heroppe og helt herned. Dem fik vi fra Egypt, og fibrene i de garn ligner vældig på det, vi finder i de gamle tov. Ganske grove fibre, meget lange fibre og stærke, alt for alt. Det her, det var den første vareprøve, fordi alt det, vi ser her, det er det, vi har fået af vareprøver for at få den sidste batch af eller garn hjem. Det her var den første. Det var egentlig ganske fin i fibreformen, men garnet var ikke spundet særlig fint. Så efterspurgte vi at få spundet garnene bedre, og der fik vi vareprøver, og der ser jo en væsentlig længdeforskel på fibrene. Så der kan man sige, der blev garnene pludselig vældig fint spundet på de her, men fibrene var alt for korte. Og nu til sidst fik vi så en sidste vareprøve, hvor garnene var vældig fine,
Og fibrene var også ganske lange, og alt for et, der var ganske mange lange fibre i. Vi kan sagtens få, at der ligger nogle få lange fibre, men så størstedelen er korte fibre, altså heroppe omkring i den længde. Det fungerer heller ikke. Så det at få en god kvalitet i garn betyder alt for at kunne bruge tårne maritim brug. En anden ting, når jeg siger, at garnene skal være fint spundet eller ordentligt spundet, der kigger vi på selve garnet. Og hvis der er store klumper, som vi ser på det her garn, i forhold til den tykkelse her, så kommer der klumper indeni. Det giver en vældig stor ekstraarbejde for os i produktionen, fordi de klumper må bort. Og det samme gælder den modsatte retning, når vi har garn, og vi pludselig får partier, hvor garnet går ned i næsten ingen tykkelse. Det må vi også sortere væk, og det alt sammen er ganske tidskrævende at fjerne. Hvis vi ikke fjerner det, så giver det et stort udslag i selve produktionen af tovet, i og med at kodelerne stort set ikke kan bruges, hvis de ikke har samme tykkelse. Så utrolig omhyggeligt med at få garnene til at være jævne. I produktionen, der har vi 2 måder at lave kodeler på. Vi har middelalderteknikken, som vi bruger her på Hardanger Fartøjvandscenter. Det vil sige, at vi drejer alle garnerne ud til samme længde, og så efterpå, så snor vi kodelen sammen. Den anden teknikken, det er uddrivningsteknikken, og den må vi bruge de gamle langbaner til. Så på nuværende tidspunkt må vi dreje til Sverige for at bruge den. Men vi arbejder, og ikke mindst Christiansund arbejder med at få en reberbane derop til at fungere. Så de har gjort en kæmpe job med at få maskinerne restaureret og få banen restaureret til brug. Så det bliver utrolig spændende at sætte i gang med bruget der. Den store forskellen i de 2 teknikker er konstruktionen i kodelerne. Det her det er 2 kodeler, som er produceret på hver sin måde. Den her store tykke, den er produceret med uddrivningsteknikken, og hvis jeg åbner den op, så ser vi, at garnerne ligger helt fint og lige imellem. Der er ikke nogen krøl eller anden ujævnheder. Det vil sige, når vi twister den kodelen, så bliver alle garnerne udnyttet i sin styrke. Den anden teknikken, altså den vi bruger her på Fartøjvandscentret, den vil medføre, at garnerne i midten af tykke kodeler bliver helt krøllede. Det her det skyldes, at garnerne på ydsiden af kodelen har en mye længere vej at gå, end dem, der ligger ret inde i midten. Og hvis vi har drevet alle garnene ud på samme længde, og så snor de, så begynder de at slide med, hvem skal ligge yderst, hvem skal ligge inderst. Dem, der ligger inderst, bliver krøllet, fordi de er alt for lange, og de, der ligger yderst, bliver lidt overstrukket. Det er ikke et problem i tov op til en 26 mm i diameter. Det er først derover, det styrkemæssigt begynder at få et udsving, hvilken teknik man bruger. Det er også vældig, vældig tungt at slå tykke tov på middelalderteknikken, hvis de kommer op i dimension. Så vi plejer i praksis at skille omkring 22 mm. Og hvis vi har en stor bestilling til et skib, og har en arbejdsliste, der går helt fra 6 mm tov op til en 24 mm tov, så skiller vi gerne omkring 18 mm, fordi det i praksis er mye lettere at producere i uddrivningsteknikken. Uddrivningsteknikken er antikvarisk korrekt at bruge, når vi snakker om fartøj, der er fra midten af 1800-tallet, så den helt indenfor. Og vi ser på historiske information fra reberbaner, at man har brugt både middelalderteknik og uddrivningsteknikken parallelt med hinanden til ganske sent. Så vi er helt inden for at kunne skille en produktion på den måde. Hvis man som privatbruger skal finde ud af, om ens kvalitet på tovet er godt, så kan man jo bestille hjem et tov, hvor som helst fra. Vær vældig opmærksom på, at mange i Europa sælger sine tov som at være langfibret hamp. For det første er det sjældent langfibret. Jeg har endnu ikke fundet noget salg, ud over det vi får, som har været langfibret. Og ubehageligt ofte er det lin og slet ikke hamp. Men for at teste, hvad man har fået hjem, så skal man egentlig bare åbne sit tov. Jeg skal lige have en kniv, der gør det lidt enklere. Og drage ud en kodel.
Og hvis nogen er i tvivl om, hvad en kodel er, den har jeg jo nævnt konstant, så er det den ene part fra et tov består af. Et tov består gerne af 3 eller 4 kodeler. I det her tov er der 4 kodeler. Men man drager ud en kodel, og så tager man ud et enkelt garn fra den kodel. Og det er ikke værre, end at man egentlig bare twister det lidt op, så man kan dreje det fra hverandre. Der har vi enden, som er kappet. Og så gør man det samme lidt længere inde på tovet, eller på garnet. Så man får en stump garn, hvor fibrene ikke er knækket, eller er brudt. Og så drejer man egentlig bare fibre ud ved siden af hverandre. Når vi skal teste kvaliteten på garn, så tager vi præcis 1 meter garn, drager ud den knækkede eller den kappede ende i hver ende, og så sorterer vi simpelthen fibrene, til vi har dem liggende ved siden af hverandre, og får en idé om, hvor mange korte fibre der er i forhold til lange fibre, og ikke mindst, hvor lange de længste er. Så man rimelig hurtigt ser på det her garn, så er der utrolig meget kort, og ikke mindst sådan helt bare næsten hybelkaniner, som ligger i garnet. De vil jo bestemt ikke have nogen styrke, og garnet vil skli hurtigere fra hverandre. Og man kan jo så forestille sig, at det også vil ske på tovet. En anden ting med det at købe tov fra producenter rundt om i Europa, jeg skal ikke sige, at jeg har været inde om alle producenter. Jeg kender ikke til alle, der findes mange små. Men alle det, jeg har i hvert fald hørt kendt til, og som jeg ved også bliver solgt, eller også sælger til Norge, der har det været vældig korte fibre. Og tovene, for at opnå den styrke, de skal have, må de slå tovene ganske løst. Og det er simpelthen, når jeg snakker løst, så vil det sige, at tovet er let at åbne. I kan se her, jeg kan nemt åbne tovet op. Så det er et ganske løst slået tov. Og de må slå tovene så løst, fordi et løst slået tov er væsentligt stærkere end et fast slået tov. Men et løst slået tov vil også suge vand mye frugtere end et hårdt slået tov. Så derfor har det en vældig kortere levetid. Væsentligt kortere levetid. Så det er jo alt sammen noget, vi arbejder med også at kunne bevise over tid her. Så vi har tov, der hænger ude i vind og vejr, og skal hænge der i 8 år for at se, hvad sker efter 1 år, hvad sker efter 3 år, hvad sker efter 8 år i styrken på ulike materialer, på ulike slagning og ulike vedligehold. Og alt det her, det er simpelthen bare for at kunne bevise noget af det, som vi erfarer i praksis. Men det er vældig bra at kunne have direkte styrketester på det. Så dem har vi hængende, og det er et tålmodighedsprojekt og styrketeste sådan en ting. Men vi satser på, at det skal blive bra. Det vi gør her på banen for at opnå en god kvalitet tov, det er, at vi slår tovene væsentligt fastere end det, I så her. Så det her, det er egentlig hvad vi vil kalde bare fast 4-slået tov. Vi kan åbne det, som I kan se her. Men det kræver lidt kraft. Vi slår også helt op til hårdt slået, hvor du næsten ikke får åbne tovene. Det vil svække tovet, men det vil også gøre, at levetiden bliver væsentligt længere. Så vi har jo fartøj som Brødrene af Sand, som sejler rundt med tov i løbende ræk, som er over 20 år gammelt. Og tovene er fortsat fine. Vi lurer mere på, om det bare er alderen. Man føler ligesom, det begynder at blive lidt skummelt at sejle med så gamle tov. Men alt viser til, at det ikke er noget problem. Vi har mange, som har taljeræb, altså de tov, som strammer op vantene, som holder masten i position, som også er godt over 20 år og op mod 30 år, og egentlig bare er blevet byttet, fordi det kändes utroligt at sejle med noget naturfiber, som er så pas gammelt. Men styrken ser ud til at være helt fin. Ikke noget problem. Men vi samler gamle tov fra fartøj, så mange vi kan få. Gerne hvor vi ved, hvor de kommer fra, og hvad de er blevet vedligeholdt med. Og styrketester de for at få den erfaring. Vi slår også løsere tov.
vældig ofte de træslåede tov, som går i løbende rig. De skal gerne være væsentligt enklere at jobbe med. De skal gerne være smidige og fine, så man kan få tovet til at løbe fint gennem blokkene. Så der er selve slagning også stor betydning. Det her det er et træslået tov, som er ganske fint og normalt slået. Vi kører trinene løsslået, normalslået, fast og hårdt slået. Det er ligesom de 3 kategorier, vi gør. Om man ikke selv ved, hvad det er, man skal bestille, så har vi ofte en god idé ud fra, hvor tovet skal bruges i riggen. Om det er et fald, et taljereb eller et skjøte. Næste del af det, jeg har naturfiber, som betyder utrolig meget, det er at komme frem til den gamle, gode sømandskab igen. Det er med at få kvejlerne til at hænge oppe over dækket, så de ikke ligger nede på dækket og slides eller får vand i sig. Det er vedligeholdet, som vi også arbejder en del med at finde ud af, hvad fungerer bedst. Også geografisk set. Vi har Folkvang, som ligger op nord for Lofoten og sejler. De har en meget lang mørk periode af året, de har en meget lang lys periode af året, og de har nogle helt andre vejrforhold end for eksempel Brødrene af Sand, som ligger på Vestlandet, hvor det er ganske fugtigt, kan vi vel pænt sige. Og vi har også fartøj som Skrejen, som ligger i Fredrikstad på Østlandet. Så det er jo geografisk set vældig ulike vejrforhold, og der prøver vi at finde ud af, hvordan kan vi gøre vedligeholdet, så togene bliver mere tilpasset geografisk vis, og brugen. Og egentlig grundlæggende ligger det i, at toget skal fortsat være mygt og smidigt at jobbe med, så det løber let i riggen, det er let at arbejde med. Og vi arbejder også lidt i den retning, at det ikke skal være så klissete. For kanskje sømændene før i tiden likte at være smurt ind i tjære. Jeg tvivler, men kanskje det. Men nu til dags vil vi gerne undgå, at alle vores dyre og sejlklæder bliver svart af tjæren. Og det er en lidt udfordring, men vi arbejder med at finde frem til noget. Vi mener, vi er på vej. Der er flere fartøjerne, der har fundet frem til måder, hvor de bruger meget mere oliebaserede blandinger med tjære. Så linolie, lyse, saleolie, talg, som også går ind og mykgør tovet, for det løsner lidt i tjæren, men tjæren vil være der og stoppe roten i tovet. Og det vil også stoppe, at der trænger vand ind, og tovet ændrer form. Fordi naturfiberen vil suge vand, det vil sige, at det bliver tykkere og kortere. Så hvis det står ubehandlet, så skal du gå og løsne på din tov, når det regner, og når solen så kommer frem, og det tørker ud, så pludselig hænger alt løst og slasker rundt. Og det er jo der, hvor den her med at kunne tjære tovene kommer ind, som at være en vældig god egenskab i forhold til for eksempel Manila, som også er et brugt materiale, og har været brugt siden 1900-tallet, lidt før end der, i løbende rig. Men det tager ikke tjæren til sig, det vil sige, at det står ubehandlet, og der suger det vand, svulmer op, bliver kortere. Det bliver så stærkt, altså når det bliver så kort, så kan det dreje blokke og skivgat i riggen fra hverandre. Der er store kræfter på spil. Og når det så tørker, så bliver det løst og slapt igen. Så der har man en vis job kontinuerligt med at gå og løsne og stramme. Og det samme gælder også med hampen, hvis man bare bakker de, ellers har stået ubehandlet, så har du den samme udfordring. Der er også den detalje, at Manilaen den er billigere, og det har den altid været. Derfor bliver det også et alternativ at bruge. Og den er renere, fordi du ikke har tjæren på, men den vil ikke holde mere end 3 til 8 år, af det vi har erfaring med. 8 år, der er du vældig heldig. Det er flaks, at det holder så længe, men det er fordi fibrene i Manila er så meget hårdere. De er utrolig stive, og de gnakker på sig selv inde i tovet, og simpelthen gnakker sig selv i biter. Så styrken i Manila forsvinder ganske fort, og det vil også råtne fortere. Så sådan nogle ting er også noget af jobben vores, hvor vi spørger til, hvad kunden ønsker. Hvad har de af forventninger? Vældig vigtigt. Og hvad er brugen? Og der kan vi så lede dem frem til at få et materiale, som passer det, de ønsker. Så har vi også fartøjene, som er antikvariske, hvor vi må gå efter tidsperioden. Og så må vi nogle gange finde kompromiser, hvor vi kan i for eksempel vedligeholdet, hvad passer sig i forhold til den moderne brug.
i forhold til det, som var oprindeligt på fartøjet, hvor det sejlede mye mere, hvor folkene var mye mere vant til at have de type tov ombord. Og alt det er noget, vi skal tilpasse, og vi skal kunne, og ikke mindst, vi skal prøve at lære mere om, fordi så klart, der er begrænsning, hvor meget vi kan. Der er jo en ekstrem mængde viden, som er forsvundet igennem nogle få generationer, hvor plastiktovene er kommet ind. Man glemmer lidt, at plasttov kom først for bare et par generationer siden. Det er et vældig ungt materiale, hvor hampen har jo været brugt siden middelalderen, mener vi, at den startede med at blive brugt i rebslagning og på fartøjerne. Så man skal prøve at huske lidt det, når man står og tænker i brug af fartøjerne, og hvad er mest praktisk. Nogle gange er det kanskje vældig bra at gå tilbage. Plasttov holder jo ikke særlig længe. De bliver spist af solen. UV-stråler er utro. Selv for os på Vestlandet er UV-stråler en problematik, og det spiser plastiktovene. Så mange af de tov, som bliver brugt, som ser traditionelt korrekt ud, holder faktisk bare en kanskje 8 år, kanskje op på 10 år, så burde man egentlig begynde at bytte det. Også fordi det afgiver så mye plastikstøv, fordi det simpelthen den opløses. Og det er jo noget, man også skal overveje lidt. Hvad er det, man vil? Vil man tænke på miljø og ens egen helse? Vil du gå og puste ind plastikstøv, eller vil du måske kunne leve med, at din tov trænger stel 1 gang i året til 1 gang hver andre år? Det er det, der trænges med tjærehampetov. Der er vældig mange detaljer i det, der er vældig mange facetter i det at gå antikvarisk, men kanskje også miljømæssigt og mulighederne inden for rebslagning og tov. Og det er jo en stor del af jobben vores også at tænke i de retninger, og hvordan kan vi få andre til at tænke også i den retning. Jeg tror, jeg kunne fortsætte vældig lang tid med mange flere emner, og specielt når der kommer flere spørgsmål, fordi det er jo et stort yrke, det er et stort område. Men for nu